Mhm. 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 Skolelærer, sikkerhedsrepræsentant, medlem af kommunalbestyrelsen i Stevns Kommune, sidder i Erhvervs- og Kulturudvalget, Danmarks Socialdemokratiske Ungdoms hovedbestyrelse, partiets Europaudvalg, opstillet sammen med Poul Nyrup ved sidste EU-parlamentsvalg, med til at starte Ungdomshuset i Store Heddinge, radiovært, fodboldtræner, holdleder håndbold, pressechef i håndboldklubben, DJ, 15 år, festarrangør, digte i tidsskriftet Hvedekorn, stand-up-komiker, komponist af egen musik, og en af Danmarks største samlinger optagelser af 80'er radioverden Kim Schumacher. Skulle det godt egnet til en plads i Folketinget? Mit navn er Sten Nielsen, og jeg er socialdemokratisk folketingskandidat.